det fik jeg på kamera. Hvorfor? Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der er det lidt en anderledes dag. For det første, jeg er hjemme. Det er jeg ikke så meget vant til. Og så er det også i dag, at vi skal øve til X-Factor-finalen. Desværre så røg vi jo ud sidste fredag, og det har været sådan virkelig mærkeligt-agtigt at komme hjem igen, fordi at det føltes lidt kedeligt. Det må jeg ærligt indrømme, men jeg tror, det skal nok blive godt, og det her det er kun begyndelsen. Vi håber på, at I stadigvæk vil støtte Echo derude. I dag er en lidt anderledes dag, så jeg tænker, at jeg vil igen tage jer med, hvis jeg rundt, eller hvad jeg nu siger. Det lyder lidt åndssvagt, men altså, I ved godt, hvad jeg vil. Så er vi inde. Nå, men som sagt, så skal vi ud øve, og det skal vi i Form Horsens, som er der, hvor det er, at finalen den kommer til at foregå, og hvor det hele, det ligesom skal ske, som man nu siger engang. Okay, så der er ret meget larm lige nu, men vi er ankommet, og de andre bliver også kommet. Ja, så skal du altid gøre det. Men det er ret vildt, og det er en ret stor scene, så vi glæder os sygt meget. Lige nu der ved jeg ikke, hvad vi skal, men det finder vi nok højst sikkert ud af. Vi skal ned, og skal vi have noget frokost, ikke også? Nej, nej, vi skal ikke ned og have noget frokost. Vi skal simpelthen ned og dø. Today we're on a trip. Vi er i Horsens Forum et eller andet. Hej. Hej. Pia, I skal tilbage nu. Lav et uvending. Vi er YouTuber. There he comes. Prøv lige at lave en catwalk. Ja. Yeah. Det var ikke særlig akavet. Hej vloggen! Kan du sige noget i vloggen? Hvad er det for en vlog? Det er Emmas vlog. Vi vlogger lige, Lasse. Må vi lige, bede om? Nej. Fuck, det er lidt egentlig. Hvad så? Sorry, Emma, det var ikke til dig. I know. Wow. Lad os huske noget og kunst. Ej, der er flot lys her. Både tøj, det er en choice. Begge dumme lille mand. Hej, vloggen. Nej, det er mig, tyskeren. Det er mig, der er vloggen. Du er så voldelig. Jeg er vloggen. Nej. Nej, du skal bare med. Nå, jeg går også. Jeg må ikke komme med. Jeg må ingenting. Someone ever tell you you look like Beyonce? Oh, no, you should tell me look like Who the fuck is that? Me. Okay. Ej, var der dårligt lys, nå. Men vi skal bare, bare trykke på det. Hej vloggen, nu skal vi til sceneprøve. Også mig, jeg skal også med. Jeg er vigtigst. Jeg står her med finalisterne. Good. Nå ja. Hashtag Emma Chamberlain. Hashtag. Nå, men vi skal hen og øve på scenen nu, og der er lidt kaos, kun lidt. Nå, men vi har lige været til prøver med den der fællessang, og det gik da okay. Det er så lidt, jeg håber på, at det bliver lidt pissigt. I wanna dance like this. Okay. Special dance for. Vi ved ærligt talt ikke særlig meget lige her. Det er den fra X-Factor. Oh my god, oh my god. Er du stadig med? It's Christian. I got water on my tit. Oh no. Det er Ramme skyld. Det er Ramme skyld. Ramme. There was tit on my water. Thank you.
Der er vi kommet på Scandic, som er der, hvor vi skal sove. Det er lidt åndssvigt, fordi... Kan finde ud af det. Is it right? Ja, ja, ja. Altså, det er lidt mærkeligt, det er også, fordi jeg bor i Horsens. Men altså, jeg skal alligevel sove, så faktisk en virkelig god udsigt. Så det er vi meget glade for. Sådan her ser mit værelse ud. Her står jeg. Og lyset, det er ret irriterende, fordi man skal proppe sådan en lille bit kort her, ikke også? Ser vi 1, 2, 3, og så gider det tænde. Så går det 5 sekunder, så slukker det igen, og det er rigtig irriterende. Dem har fuldstændig misforstået det koncept, at det der kort, det skulle selvfølgelig ned i den der lille boks, og så skulle det jo blive der, så at lyset det kunne være tændt hele tiden. Så der er ikke så meget ved. Nå. Vi er lige kørt fra Scandic, efter at vi har tjekket ind. Okay, så nu der har vi fået ind i os, og vi har fået vores mikrofoner. Og vi venter bare på, at det bliver snart vores tur. Det er så stolte. Det er så sove. Jeg kan mærke, at mit hoved er ved at eksplodere alle mulige informationer og ting og sager. Så I seng med mig, og så ses vi ellers bare i morgen.